San Antonio, it has also a lot of archaeological interest. Okay. It was a very flat area before, and a villager from Patsos found en lille kirke ude i Sankt Antonius-klosteret. Of course, nobody cleans here except me. You can open the door, go in the church, see how it looks, make some pictures. Gå ind i kirken. Inge, er du bare skal til at kalde for klokker? Ja. Man kan se nogle klokker lige. Her. Hej. Og det er fromme Jan. Der er sgu da vi skulle lige op igennem. We go up to the bird watching point, the wooden roof up there, Ja, vi går derop. Vi gør det der. and then down again all the way. If you want, you can make a picture by the bridge. I can make it for you. Give me your camera. Stand over there. Ja. Der skal også grille der. Vi skal op til pavillonen. Hvorhen? Vi skal derop. Nu ved vi det. Ja. Og der går vores guide. Altså ikke ham der lige dukker op der, men ham der foran. Nu er vi oppe i pavillonen. Jeg kan også lige filme de der sprække der. Kommer nu. Kan du fange dem? Ja, ja. Det er vores. Few 100,000 years old only. Only babies. Det er bare baby. Hvad så? Der kom en hul på. Is there any bear? Any dragon? Inge, jeg fik dig. Amina er ikke klar nu. Ja, jeg har filmet hele tiden. Så Kom herind og kig herinde. Der er nemlig et hul her. Man ser på en gang, hvordan de næsten har lavet et helt spor, den kan løbe i. Ja, det er for fat. Og kro sådan her, og så en klump dernede. Det skulle være en dobbelt tronestol. Kan der filme med det i hvert fald? Jeg tror ikke, de satte ud med papir. Nu holder vi lige frokost. Lav den guldbread. Special Cretan sweet bread. No, you cannot find it there. Det er specielt grekisk sødt brød. The name is Paximadi. You also can cut it in small.
Det er næsten ligesom det der oppe i Sverige, Pia. Han der. Nå, ham der byggede det, ja. Ja. Det er svensker. Har I set det? Jeg har været ude i det. Man har jo ballade. Ballade, fordi det er farligt jo. Jeg er gammel. Ikke til højre. Kan jeg helt så sige. Hvad? Og ikke til højre. Til højre. Udklørt. Nå. Til venstre, mener du? Jeg vil gerne til den anden vej. Så. Nå. Ud til højre. Præcis, på sommer på stenene der. Ja, det er også vandet. Hvad er det spindelvæv, der sidder der? That one is granite. Det er granit. Så er det ned på. Du er også. Næste gang, så skal vi på jobb. Ja. Det kommer vi. Godt så, Pia. Siger ikke, som jeg kommer rundt, ikke? Så lykkedes det altså at komme op fra kløften, vi var ned igennem. Og prøv at se alle lyngplanterne. Nu er bare gået fra mig. Ja, det bestemmer de jo selv, hvis de Ja, vil ja, gå videre. det også om. Det må de sgu Det er der lige, vi er kommet op fra. Men nu siger den sådan set, at der ikke er mere batteri tilbage, Pia. Ja. Se hvor meget batteri der er tilbage.